Ja, så kører vi. Så er der video. Velkommen til Barcelona. Her er mega dejligt. Solen den er lige gået lidt væk i dag. Det er katedralen. Det er katedralen. Det er jo fint, og vi er oppe på katedralen. Og derude kan vi se Sagrada la Familia. Sagrada las Familias. Ja. Og vi står derude. Og hvor du så kigger ind? Derovre til højre, der er en stor fallers. En stor fallers symbolos. Ja. Så kan godt lide det fallers symbolos. Så er der nogle højhus derovre ved stranden. Det er der, hvor de rige der. Det er der, hvor de rige bor, siger Troels. Og hernede ser vi ud over havet. Og lige her rundt til højre, far. Lige her rundt til højre. Der er paladset, hvis du lige lister rundt der rundt om skorstenen. Whoopty. Lidt længere ud til højre. Lidt længere ud. Ja. Wow. Der er paladset. Og så slutter vi med en palme. Der var en palme. Hej.